Nu har jeg optaget. 1, 2, nu har jeg optaget. Jeg optager ligesom! Og det er det gamle en, der. Så. Okay, så vi er bedre for fanden. Du skal bad for fanden! I bad for fanden! Nå, nu tjekker jeg så. Er vi klar? Ja. 1, 2, 3, 4. Okay, lige om igen. Jeg prøver lige at spille lidt længere den her gang, bare lidt sjovt. Det kunne være rigtig god til sådan et D-stykke.